Jeg overlevede det ikke. Så da jeg faldt ned, og jeg kunne høre kollegerne, de råber. I dag er det næsten 3 år siden, at nu 53-årige Semsetin styrtede 12 meter ned fra ovenlysloftet, imens han var ved at gøre rent på Gentofte Rådhus. Hvis jeg har den også nu, og så måske jeg skal nægte udføre den arbejde, fordi det var farligt. Semsetin bliver indlagt på Rigshospitalet med brud på arme og ben. Hans tilstand er yderst kritisk. Så kritisk, at Semsetin er overbevist om, at han ikke overlever arbejdsulykken. Men nu skal jeg dø. Der er jeg ligger på Rigshospitalet. Faktisk. Der mine vennerne, kenderne, der er på det sygehus. Det mener om aftenen, om natten, mener sig selv. Lige så snart min fætte nogle gange, de har fået masser af morfin. Semsetins kone, Neriman, er på dette tidspunkt højgravid og venter parrets andet barn. Min kone, jeg kan jo sige, hun bliver mere og mere tyk. Smerten bliver mindre, på grund af det. Og så jeg dør ikke mere. Da jeg kigger min kone, hun bliver mere og mere stor mere. Jeg tænker, nej, jeg skal ikke kæmpe ydelser. Jeg skal ikke dø. Semsetin bliver overført til Næstved sygehus, og den 6. februar 2007 bliver Semsetin far for anden gang. Synet af den lille nyfødte dreng får Semsetin til at sætte sig et livsbekræftende mål. Han beslutter sig for, at han skal kunne gå ved egen hjælp. Og det skal han kunne, inden sønnen tager sit første skridt. Et mål, der imod alle odds næsten lykkes. 1 år efter, altså jeg går 1 måned efter. Hvornår var det? Hvor gammel var han, da han begyndte at gå? Faktisk han var 14 måneder, så jeg går 15 måneder efter. Du gik efter 15 måneder? Ja, med krykker. Stik imod lægernes diagnose af Semsetins alvorlige arbejdsskade, smider han krykkerne på en sommerferie hjemme hos familien i Tyrkiet. Det gør han i juli måned sidste år. Vi var på strand med krykker, fordi den lille strandkanten han var med venner af det mod, så det var også meget godt, hver gang jeg går på strand med krykkerne, så den går. Faktisk jeg har haft mere besvær. Altså, jeg har kraft, det er simpelthen krykkerne. Jeg gravler lidt, jeg går op, så jeg kan ikke, okay, det kan sådan sgu. Jeg siger til min kone, jeg skal ikke bruge krykkerne mere. Det er nu 1,5 år siden, at Semsetin smed krykkerne og snød både læger, familie og venner. Med benhård vilje og effektiv genoptræning lever Semsetin i dag et næsten normalt liv i huset her lidt uden for Næstved. Men helt rask bliver han aldrig. Jeg siger til mig selv, jeg bliver aldrig 100%. Arbejdsskadestyrelsen har afgjort, at Semsetin har 100% men efter ulykken. Og 3F har yderligere rykket samme styrelse, som har lovet, at der snart bliver truffet en afgørelse om tabt arbejdsevne. Gentofte Kommune havde hyret selskabet Forenet Rengøring, og det var derigennem Semsetin var ansat, da ulykken fandt sted. Og selvom han har modtaget erstatning for tabt arbejdsfortjeneste, ender sagen alligevel i retten. Trods en stor erstatning har Semsetin svært ved at se sig selv som førtidspensionist resten af livet. Jeg kommer aldrig til at arbejde. Men hvordan har du det med det? Altså? Jeg har det ikke så godt med, fordi jeg er 53 år. De sidste 3 år på grund af sygdom, 50 år. Siden jeg husker mig selv, for helt fra barndom med, jeg er hjælpe min far. Min far var senil, og da jeg kom til Danmark, jeg har haft til at arbejde. Så jeg har ikke fået sygdom, doping eller noget som helst. Jeg har altid haft det at arbejde.